God dag YouTube. Velkommen til Andreas underlige verden. Jeg er jeres yndlingsvært Andreas. Og i dag, der har jeg taget 2 emner med, som jeg synes jeg skal snakke om til jer. Fordi jeg kan simpelthen ikke, jeg ulmer og mulmer indeni, hvis jeg ikke deler det med nogen, så jeg synes, at jeg skal dele det med jer. Og det første emne, det er reality-tv. Folk, der udstiller sig selv i sådan noget som Paradise Hotel, Amalies Verden, Single-liv, de unge mødre, sådan nogle ting, Survivor blandt andet, Jersey Shore, hele det der hyttemøg. Jeg håber virkelig, I kan leve reality resten af jeres liv, fordi jeg kunne ikke forestille mig, at der er nogen, der gider at ansætte sådan nogle dramatiske kvinder og mænd som jer. Altså, prøv at forestille jer nogle af de der fra Paradise Hotel, eller fra Kongerne i Sneen, eller Kongerne på Sjælland, eller Kongerne på Fyn. Kom ud til dig og skal stå og sætte nogle vinduer i, fikse dit elektricitet, være gartner og et eller andet. Altså, hvem fanden gider at ansætte knaldperlen for et eksempel til at skifte dine vinduer eller reparere din bil eller sådan noget. Wow. Jeg tør ved med, at reality-stjerner, de er kroet og opvokset i et laboratorium kun til det formål at lave reality-tv. Fordi sådan nogle mennesker, jeg forstår det ikke. Jeg forstår det simpelthen ikke. De kan umuligt være rigtige personer. Det må være sådan nogle gensplejsninger af en eller anden kartoffel fra Uganda. Men jeg fatter det sgu ikke. Hvorfor udstille sig sådan selv på tv for at blive berømte i reality-tv? Men what the fuck? Jeg kunne ikke engang... Kan I få en avisrute efter reality? Hvad fanden kan I blive? Pizzabager måske, eller kloakassistenter, eller tarmrenser, ja. Jeg kunne godt forestille mig nogle af dem på Paradise af, eller så noget i den stil, stå og rense andre rige folks tarme. Det kunne fandme være hyggeligt. Jeg kunne da godt tænke på en tarmspulning fra FISA. Og så kunne jeg godt tænke mig at snakke om barnevogne med jer. Unge kvinder, så kommer ud og køber en dyr barnevogn. Det er fint nok, hvis du ikke gider at gå med din unge i snor, eller i sele, eller trække den bagefter i en trækvogn. Det er fint nok at købe en barnevogn, det skal jeg ikke, købe en barnevogn, hvis jeg har lyst til at købe en barnevogn. Men lige så snart I kommer rendende på et fortov, som er en flise bred, og der kommer andre folk imod jer, og I går enten og snakker i telefon, eller går og kigger ned i jeres telefon, så skal også andre normale mennesker springe for livet, for at vi ikke bliver kørt ned af jeres tank, jeres store fede kampvogn med, den har jo næsten lavføde på, den kommer bare hen over fortovet, og du når lige at springe i slow motion for dit liv. Jamen, det er da meget hyggeligt et eller andet sted. Det er nøjagtigt det samme, som hvis du kører bil og kigger ned i din telefon. Altså, du ser ikke, hvor du kører. Hvad nu, hvis du kører ind af os ned en dag? Så ligger vi der under barnevognen og statninger og alt muligt. Der er et rigtig godt eksempel her den anden dag, der var jeg ude at gå med en af mine rigtig gode kamier. Og så kommer den her dame gående med sin kampvogn. Med sin telefon i hånden, hvor hun gik og kiggede ned i den, mens hun gik og skubbede den der kampvogn. Så kom vi gående. Og der var ikke plads. Enten så skulle vi til at gå ud på vejen, eller så skulle vi hoppe ind i en hæk for at redde os selv, for ikke at blive kørt ned af denne kampvogn. Og det var så tæt på, at vi var kørt ned, og hun lagde ikke mærke til noget, hun fortsatte bare.
Og så er det der, vi kom i tanke om, at hvad nu hvis vi laver en speciel cykelsti til jer, som I så kan, måske med nogle børnebander på, så I ikke kan køre udenfor. Så kan I bare gå derhen, og så skubbe den, og så bare blive ved med at skubbe den. Kig ned i telefonen, vask tøj, stryg tøj. Men I kan lave det hele, lægge make-up, det hele svineri, så skal I bare skubbe den inden den der bande. Det er ligesom bowling. Det er ligesom at være bowlinghandel, og så sætte den der op, så kuglen ikke kan ryge ud i hullerne. Så 99% af gangene rammer en kejl. Det er jo bare, altså, meget, meget nemmere og meget, meget sikrere. Men nej. Du kommer trækkende med din store kampvogn inde på fortorvet 1, og folk er ved at dø, og det ligner noget fra 1. verdenskrig af. Nogle af dem, de er jo lige så store som russiske kampvogne, og du står bare der. Skal vi gå over på det andet fortorv, eller hvad? Skal I have det hele for jer selv? No. Kvinder, lad være med at købe en barnevogn. Køb en sele, en trækvogn, en trækmasun, et eller andet, så I ikke behøver at fylde hele fucking fortorvet med jeres store kampvognsvin af barnevogne. Jeg forstår det sgu ikke, men det kan da godt være, at jeg er ved at blive gammel. Men det var egentlig de 2 emner, jeg vil dele med jer for i dag i YouTube. 2 emner, som jeg finder rimelige. Jeg håber ikke, jeg har totalt spildt jeres tid, og hvis jeg har, så er det bare ærgerligt. Subscribe, like, kommenter, send mig et spørgsmål, som jeg kan læse op. Et eller andet, I bestemmer helt selv. Jeg håber, I får en rigtig god dag, for det håber jeg også, jeg gør.